Kunne du godt tænke dig at lære at lave dit eget flag? Så se med i den her video, hvor Stine, en af værkstedets medlemmer, viser, hvordan hun laver et flag. Hun starter med at rulle en klump ler ud, som skal være flagets fod, og hun prøver sådan lige at rette det en lille smule ud, så det er nogenlunde stabilt. Derefter så laver hun en udhulning til selve flagstangen. Herefter så ruller hun en klump ler ud og skærer selve flaget ud. Man kan også bruge et stempel, hvis det er, man hellere vil det. Når hun har glattet det nogenlunde ud, så finder hun ned af, hvor på stangen det nogenlunde skal sidde, og sætter et par mærker fra bunden til toppen, så hun ved, hvor hun skal skære ud. Nu skal hun sætte selve flaget på stangen. Derfor ridser hun både stang og flag med den her lille ridser og propper slikker på, så det sidder godt fast. Og det er en god idé at være ret omhyggelig med at få sat dine ting godt sammen, når du laver det her flag. På den måde undgår du, at dit flag knækker enten under tørring eller inde i ovnen. Nu ruller hun en lille klump ler ud til flagknoppen, og her laver hun et lille hjerte, men det er altså kun fantasien, der sætter grænser for, hvordan du kan pynte dit flag. Nu skal hun have placeret stangen på foden, så hun ridser igen og propper en masse slikker i, så hun sikrer sig, at stangen den sidder godt fast på foden. Her kan man med fordel også rulle en lille pølse ud og lægge rundt om flagstangen, for at sikre, at den sidder godt fast. Til sidst så stabiliserer hun flaget, så det står nogenlunde lige, mens hun laver de sidste detaljer. Man kan også føntørre sit flag lidt, hvis det er, at man synes, det er blevet for blødt. Og nu skal det bare tørre, så det er klar til forglødning.